Vi er blevet B-vagter siden sidste video. I dag der skal vi bare tage en masse poster og sådan noget, og det bliver super, super spændende. Så følg med i videoen. Det kan være, der sker noget mega, mega nice. Okay, det her det bliver altså lidt risky i dag, Jakob. Nå, hvad skal vi da? Jamen, vi skal ud og tage de der poster der. Og det er altså ikke en helt ufarlig mission. Nej, det er selvfølgelig rigtigt. Ja, det skal da nok blive godt, for så ja. Kan vi få nogle vagter med, tror du? Ja, jeg tror godt, vi lige kan få... Skal vi lige se, om Scott han vil med? Okay, jeg tror, han er med os. Skal vi løbe? Ja, hanskes. Ja, jeg kommer. Okay, de er altså med os her. Det bliver okay. Altså mega risky, det her. Hvis vi dør på det her, så er det virkelig ærgerligt. Det, der mest er farligt ved det, er faktisk, at der er fuld server her i B. Så det kunne sagtens være... Der var allerede nogen. Jeg fik lige brød. Det var lidt uældigt. Nej, jeg fik lige 24 brød. Så de giver 7.500. Det er relativt godt og rimelig gode penge til kontoen. Det er det i hvert fald. Der er lige noget cooldown på, men ellers så kan jeg godt tage den. Dem, der bliver farlige, det er dem, vi skal over til lidt senere. Vi skal altså over bag ved træfarmområdet, eller faktisk bag ved fodboldbanen, som ligger lige ved siden af træfarmen. Og så skal vi om bag ved PP-minen. Eller ikke PP-minen. Den normale mine, ja. Det. Og det er vist de farligste steder at tage poster ud over den her cellegang. Fordi der er ikke nogen steder, vi kan som sådan flygte hen. Så vi kan altså kun anbefale jer alle sammen at se med. Altså, det kan være, at vi bliver jumpet, og det kan være, at det bliver super, super spændende. Det kan jo være. Okay, er du i gang med posten? Nej. Eller kommer du til at kæmpe den? Jeg er ikke engang i gang. Jeg tror, at de andre, der er i gang. Det kan godt være. Jeg ved ikke. Ja, jeg tror, at Stig lever det. Okay, fair. Lad os håbe. Okay. At vi kan overleve. Er du i gang med den lige nu, eller hvad? Ja, nu er jeg i gang. Okay, der var lige en anden, der hoppede ned. Nej, de kommer flere. Shady, hvor mange likes skal vi have på den her video, tænker du? Hvad tænker du? Og endnu en vagtvideo herinde fra Freakville Prison. Hvor mange likes skal vi så få på den her video? Skal vi sige 50 likes? 50 likes? 50 okay. Likes. Jamen, det er planen så. 50 likes, og så kommer der mere Freakville. Er de andre klar til at gå videre nu? Det håber vi. Vi skal i hvert fald afsted. Super, super, super. Så skal vi over til... sort cellegang, og der er der altså også to poster, så de giver altså okay, er der 6 poster i alt? Ja, det tror jeg. Så det er okay, 6 gange 7.500, det er hurtig matematik, 45.000, vi tjener på det, ja. Det er faktisk okay. Så det er okay penge, og du kan tage det her hver anden time, mener jeg, der er cooldown på, så det giver okay. Over længere tid. Men vi skal bare lige ned her, uden at tage for meget af de her buff hjerter. Er yes. Du i gang med at tage den? Ja, det er jeg. Super. Og den er færdig nu, så. Nice, okay. Okay. Jeg mener vist, oppe i A, Shady, der kan du vist få nogle hits ud af vagtposten. Jeg ved ikke, om du kan gøre det i B, faktisk. Det kan man faktisk. Jeg mener faktisk godt, du kan det her. Ja. Prøv at forestille dig, hvis vi får det. Altså, det kunne så virkelig være heldigt. Hit i C og i B. Altså, det ville jo være sindssygt. Jeg har altså kun 500.000 lige nu. Hvor mange penge har du, Shane? Jeg har 628.000. 600, okay. Du har lidt mere end mig. Ja, det tager lidt mere tid, og jeg har faktisk også en masse keys og poletter, som jeg kan åbne. Nice. Jeg har faktisk også nogle. Vi kan faktisk godt tage vagtcasino her efter, hvis der er. Det kan vi godt. Kan vi gøre det? Ja, det tænker jeg. Det tænker jeg. Og der er en egen guy her ved fodboldbanen. Ja, han skal bare droppe, og det kan kun gå for langsomt. Han har altså mere gear på. Hvorfor dropper han ikke? Hvad? Og så får han bare jail. Okay, jeg tager posten, mens du døjer med det. Det er i orden. Jeg jailer ham bare for armor. Fair nok. Det var det irriterende, han ikke gad droppe. Jeg er færdig med vagtposten nu. Okay. Der står altså nogle personer her, de må godt smutte. Altså, det er sgu da lidt irriterende, at de står her i hvert fald. Det er lidt risky. Ja, det er det faktisk. Ikke så meget igen. Altså, det er meget godt, vi har... 2 vagter med, fordi ellers så havde vi taget lidt mere risiko. Man skal ikke undervurdere. Øj, der er en egen guy her. Okay. Jeg får en lige combat. Kom så. Kom nu, vi kan godt. Ja, han er færdig, sådan der. Hvor blev de andre af? De løb ned af, eller hvad? Ingen anelse. Jeg er lige jailer ham der for armor, og så kommer jeg. Ellers så tager vi den bare selv. Selvom at den er lidt farlig at tage. Vi tager den. Kom. Ja. Jeg står heroppe i mellemtiden, og så står lige og holder øje, om der kommer en masse spillere ud af ingenting. Det håber vi ikke. Hvis vi dør nu, så er det lidt ærgerligt. Ja, så har vi kun lige præcis råd til at købe vores gear igen. Nå. Ja. Ja. Altså, der sidder lige nu 143 inden, så det kunne så godt ske, at der kunne være nogle backjumps. Ja. Men nu må vi lige se. Man håber jo ikke, at det er med det helt syge gear så, men... De må gerne jumpe med egen gear. Ja, det må de gerne. Det er der mange penge til os, hvis det er, de jumper med egen gear. Skal vi lige løbe tilbage til vagtstuen,
Jeg det har lige noget brød, jeg skal have solgt, og lidt egengear. Ja. Så lige få solgt det. Og 24 brød, det giver vist en okay del. Lad os lige løbe ned her, sted med os. Jeg har heller ikke særlig mange buffhjerter tilbage. Nej, jeg har også kun 3 buffhjerter. Sådan der, og så skal lige have solgt det her. Og det tjente jeg 7.000 på. Det er altså ikke dumt. Hold op, der var en dropparty med billetter der. Kæmpe dropparty. Nå, men Jacob, jeg tænker, at vi smider et lille klip ind til det, at vi lige kommer over og kan gamble nogle poletter og lidt forskelligt. Shady, vi har en masse poletter, og dem skal vi over og åbne. Jeg ved ikke, hvor mange du har, men jeg har i hvert fald en masse her, og jeg skal lige have vekslet dem om. Sådan, jeg har i hvert fald 6 poletter. Har du det? Jeg veksler. Ja, jeg har endda mere end det, men jeg ved ikke lige, om jeg burde åbne nu her. Jeg har også nogle Lapis og Redstone Keys, de giver også en del, og en Legend Key faktisk. Jamen jeg tænker, skal vi ikke starte med Legend Keys'en egentlig? Okay, hvor mange Legend Keys har du? Jeg har 2 styks. Jeg satte lidt på, at vi kan vinde en jackpot, ikke? Det kunne være rimelig luksus. Ja, det vil ikke være dumt i hvert fald. Lad os prøve. Han har brød i hånden. Der var en. Halløj og løgfyr. Nå. Jamen, 40 kroner, narko. Værsgo. Sådan der. Nå, lad os fyre den. Jeg har i hvert fald en. Og jeg skal bare have noget guld eller et eller andet guld op efter. Der tjener du rimelig godt på det. Ja, jeg fik så iron. Det er lidt skidt, men Nej, ja, okay. Nej, jeg var en fra Legend bukser. Ej, nederen. Det er da sådan en cool ting. Lad os løbe over. Jeg ved ikke, om de andre vagter løber rundt og patruljerer, eller hvad de laver. Men lad os håbe, at vi ikke bliver jumpet. Det vil simpelthen være for ægget. Starter du? Ja. Det er bare jorden. Så prøv at tænke, hvis vi dør første episode, vi laver herovre for BA, altså. Ej, det må ikke ske. Det må virkelig ikke ske. Det må altså ikke ske. Ej, det må det godt nok ikke. Og der var en anden, der løb over og slog mig. Ja, det var også bare jorden. Nå. Okay. Nej. Du skal bare sige til. Du skal bare sige til, hvis du ser et eller andet mistænksomt. Okay, jeg er klar. Okay, super. Jeg stiller mig altid sådan her, når jeg skal gøre det. Så kan jeg se imens. Nå, okay, god idé. Måske burde jeg også gøre det. Det ved jeg ikke. Det har jeg aldrig tænkt over. Men så er man altså oppe et hjørne, og det er måske heller ikke mega godt. Men, Nej. Det er selvfølgelig rigtigt nok, men jeg kan meget godt lide at kunne se ud. Ui, de slår der bare. Ja, men hvor våger de? Det er så spændende, hvad jeg får nu. Det kan være en jackpot. Hvem ved? Nej. Hvor mange penge er du egentlig ved at være oppe på? Jeg er oppe på 700k. Åh, nice, det er også. 800? Ja, det er ikke dumt. Lige præcis. What? Jamen, Det er ikke dumt. Lad os se. Jakob, jeg har faktisk... Man gider lige at smutte. Jeg har faktisk råd til at komme op i, hvad der hedder, Vaklevel 1. Nice. Ja, jeg var mega heldig lige før. Jeg har dræbt en med 2 stacks weed. Wow. Ja. Så det var lige, hvad jeg manglede. Nå, okay, jeg har flere poletter. Skal vi tage dem, eller gider vi ikke det? Ja, skal vi gøre det? Jeg har altså også en lille bitte smule tilbage. Jeg har 4 poletter. Ikke har jeg nogen i min PB. Nej, det har jeg ikke. Okay, jamen jo, lad os gøre det. Jeg tror muligvis, jeg kommer til at freekill en ved en fejl der. Det laggede også lidt. Der er ingen herude foran lige nu. Så det er fint, ikke? Det er faktisk helt perfekt. Så dør vi i hvert fald ikke. Regner vi ikke med. Nej. Ellers så lige pludselig, så kommer de bare. Ja, de stormer bare imod dig. Og du kan ikke... Du har ingen jordes chance for det der. Nej, det ville sagt med hvad noget. Så løber der op. Kan jeg lige vinde jackpot? Kom nu. Nej, guld. Det går nok. Så er det din tur. Okay. Så laver jeg lige din taktik der, så kan jeg lige holde øje samtidig. Smart. Øj, der var lige en egen guy. Øj, der er VV. Skal vi løbe efter den? Tager vi den? Det kan vi godt, shit. Det kan vi godt. Løb. Kan vi gøre det? Det gør vi. Ja, afsted med os. Hvad hed han? Har du navnet? Vi holder hernede. Det var Knig. Noget med K. Knig eller andet. Kommer han ned? Det ser ud til, at de har styr på det, eller hvad? Ja, det tror jeg.
Kan vi ikke lige skubbe dem her væk? Han er ikke blevet endnu, nej, det ser ikke sådan ud. Det kan være, han gemmer sig godt derinde. Ej, jeg tror, de har den. Tror du ikke? Eller hvad? Det tror jeg. Skal vi bare... Det er lidt mærkeligt. Jeg er løbet afsted igen. Det er simpelthen ikke gået ham. Færdig nok, jeg kommer. Skal han logge ud eller eller? Oj, der var en med jernsfør. Ind her, skal vi løbe ind? Okay, yes. Han er der. Nej, han løb ind. Jeg løb helt ned. Oj, nu AVV'en. Okay, så bliver det risky. Oj, der er simpelthen jakke her. Kan han lige komme med det? Ja, du mangler din hjelm, mester. Nå. Ja, okay. Okay, lad os... skal vi tage... Jeg har endnu en polet på mig. Ja, kan vi gøre det? Skynd dig. Okay, nu risker den. De retter rundt og slår hele tiden, og så løber de væk. Okay, det er farligt det her. Shit, det er farligt. Vi er de eneste her i B nu. Nej. Nu bliver det slemt. Ja. Okay, er vi færdige? Jeg er færdig nu. Okay. Ja. Okay. Så tror jeg, vi har en chance. Ham der, han slog mig. Sagtens. Men du kan ikke tage dit slash keys endnu, eller hvad? Det ved jeg faktisk ikke. Skal jeg lige tjekke? Nej, der er en days cooldown. Desværre. Okay. Nederen. Og der er kæmpe kamp, jo. Har vi lige ham slag? Sådan der. Perfekt. Jamen, perfekt. Jamen, så klarede vi det der. Uden at dø endda. Det gjorde vi faktisk. Utroligt. Hvis I nåede at se med på den her video, så husk at gå ned og smide et kæmpe like og subscribe til kanalen. Det ville vi i hvert fald sætte kæmpe stor pris på. Og så gå ned og kommentere, om vi skal lave det der vagtdesign til en B-celle. Og ja, så er der vist ikke andet at sige end, vi ses i næste video alle sammen. Hej.